La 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 la. Jeg har glemt maskerne. Be right back. Godmorgen. I sidste video sluttede jeg faktisk med at sige, at vi var blevet lockdownet. Og det er ikke helt fremmed, fordi det er faktisk 3. gang, at vi er lockdownet her i La France. Og det er, hvad kan man sige, den nemmeste lockdown, som vi har været ude for indtil videre. Og det føles egentlig ikke rigtigt som en lockdown den her gang. Fordi vi har stadigvæk rimelig meget frihed. Jeg kan lige tage med helt fra starten af, fordi den 17. marts 2020, der var det første gang, Macron han kom på, og hele Frankrig holdt vejret. Der fik vi den allerdrastiske nedlukning. Françaises, Français, mes chers compatriotes, jeudi soir, je me suis adressé à vous pour évoquer la crise sanitaire que traverse notre pays. Jusqu'alors, l'épidémie de Covid-19 était peut-être pour certains d'entre vous une idée lointaine. Elle est devenue une réalité, immédiate. Hele Frankrig gik i panik, fuldstændig ligesom i Danmark, hvor folk begyndte at hamstre i supermarkeder, og det samme skete også i Frankrig. Det, der så også skete i Frankrig, det var, at der blev indført maskepåbud over det hele. Vi skulle have maske på, uanset hvor vi gik hen, udenfor, indenfor. Skolerne blev lukket, alle blev hjemsendt, inklusive Emil faktisk. Hvis du ikke ved, hvad Emil laver, så er han professionel atlet. Den video skal jeg nok lave senere. Forsamlingsforbud var zero. Alle dem, man ikke boede sammen med, måtte man ikke se. Udgangsforbud i den forstand, at du måtte gå 1 kilometer fra din bopæl, og du måtte kun være ude i 1 time. Og det den franske regering gjorde, og stadigvæk gør den dag i dag, det er, at de har sådan nogle sedler, som man skal fylde ud, hver gang man forlader husstanden. Det her, det er den her seddel, som vi skal have med ud. Her der skal vi skrive, hvem vi er, hvor vi er født, hvor vi bor. Skal vi sætte kryds i, hvad det er, vi skal. Hvor den her den er lavet hen, hvilken dato, hvilket tidspunkt og en underskrift. Og dem skal man have med, og man skal have en ID med, hver gang man forlader huset. Så det var meget begrænset, hvad man måtte der. På vej ud for at få vores daglige time. Og det er altså ikke bare sådan lige, man skal have sådan en her med, hvor der står, hvad vi skal. Underskrivning og pas som ID. Efter den første lockdown, der gik det faktisk rigtig, rigtig fint, og Frankrig kom tilbage, og det var sommer. Da vi så kommer hen i efterår, der kommer anden lockdown. Den 30. oktober til den 15. december. 1 måned og 16 dage. Og vi i andet lockdown. Det var en mildere lockdown forstået på den måde, at man måtte faktisk være forsamlet 5 mennesker nu. Og skolerne var ikke lukket den her gang. Folk blev stadig opfordret til at arbejde hjemme, men det var ikke længere et krav. Vi havde stadigvæk vores seddel og vores ID, som vi skulle have med over det hele. Og stadigvæk en begrænsning for 1 kilometer og 1 time. På det tidspunkt begyndte de at indføre, at børnene skulle bære masker i skolen. Altså børn fra plus 6 år, de skal have masker på i skole. Vi skulle bare selv give dem en maske. Men så efterhånden, så begyndte de at give os masker. Alle skolerne gav børnene sådan 3-4 stykker af dem her hver. Det er masker, som er sådan helt plain masker til børnene. Og dem har vi altså bare virkelig, virkelig mange efterhånden. Så gik der 3 uger cirka, så fik de en ny maske udleveret. Med sådan en. Så jeg lige prøve at tage den på. Og det var altså, og så kan se, jeg kan passe den. Jeg kan ikke passe den. Det jeg tror, jeg har fået på 1 gang. Det gik rimelig hurtigt op for mig, det duede ikke. Men det er også rigtig fint, at de har prøvet nogle forskellige slags masker. Og nu har vi faktisk fået en 3. maske fra skolen, og det er den her maske. Og den har sådan en fin fransk flag her. Og det er, heads up, den bedste børnemaske, vi nogensinde har haft. Og fordi at Frankrig fra starten af indført maskepåbud, og så har vi altså fået opbygget en rimelig stor maskeskare efterhånden. Imellem 2. og 3. lockdown, der var der faktisk den her lange periode, hvor der egentlig ikke var andre restriktioner, end at vi havde udgangsforbud mellem kl. 7 om aftenen og 6 om morgenen. Det vil sige, i hele fra om aftenen og morgenen, der må vi ikke komme udenfor, men i det tidsrum fra kl. 6 om morgenen til kl. 7 om aftenen, der kunne vi gøre fuldstændig, hvad vi havde lyst til. Der var ikke nogen begrænsninger på, hvor langt vi måtte gå, eller hvor længe vi måtte være ude. Nu er vi i vores 3. lockdown, og den startede 2. april, og indtil videre slutter den 26. april, det vil sige, det små 3 uger. Nu må vi se, om den bliver forlænget. Tallene har været rigtig, rigtig svære her i Paris. Det, der er sket den her gang, det er, at skolerne er blevet lukket igen. Vi har stadigvæk vores ID og vores lille smukke seddel, som vi skal have med ud, hver gang vi går ud.
Der er ikke nogen tidsbegrænsning på, hvor længe vi må være ude. Til gengæld er der en begrænsning på, at vi kun må bevæge os 10 km fra hjem, altså 10 km fugleflugt. Så det føles egentlig ikke som en lockdown den her gang, fordi vi netop har så frie tøjler i forhold til, hvad vi plejer at have. Til at kontrollere de her sedler, der er der dels politi, men vi har altså også de her militære, som går rundt på gaderne. Siden terrorangrebene i Paris og i Nice primært, der har hæren været sat ind, og vi har altså de her fuldstændig tungt bevæbnede soldater, som render rundt i gadebilledet. Og de render 4 sammen minimum, hvor de går og patruljerer, primært for terrorangreb. Men de har altså også fået til opgave her for covid og tjekke folks sedler. Og det kan godt virke meget voldsomt, når der kommer sådan en 4 voksne mænd, fuldstændig heavy loaded med gevær og militær udstyr, for at skulle tjekke, om vi har vores lille sølvseddel med. Vi har ikke selv prøvet det 7-13, men jeg har hørt om folk, hvor det har været ubehageligt, fordi det er jo ikke, altså, det ser voldsomt ud, men de er super søde og flinke, og de vil bare rigtig gerne passe på os, bare gøre deres arbejde, så det er simpelthen så fint. Jeg står lige foran Louvre, som er spærret af, fordi der er åbenbart terrortrussel eller sådan noget. Hver dag. Frankrig er et stort land, og vi har haft flere coronatilfælde i Danmark, eller i Frankrig, der har vi haft 7% af befolkningen har været ramt af covid-19, hvor til sammenligning i Danmark, der er det 4% af befolkningen. Man kan sige, at vi bor jo i Paris, hvor befolkningstætheden er virkelig, virkelig høj. Vi bor i den region, der hedder Île-de-France, og i den region, der bor 12,21 millioner mennesker på et areal, der svarer til Sjælland, Fyn, Lolland, Falster og Samsø til sammen. Det areal, der bor 12,21 millioner mennesker. Så befolkningstætheden er jo selv sagt enormt stor. Og det gør jo også, at en virus som covid kan sprede sig ekstremt hurtigt. Metroen er jo et arnested. De mennesker står super, super tæt. Men det, der er sket under den her nedlukning, det er faktisk, at Paris er jo blevet tømt for turister. Frankrig har ikke på noget tidspunkt haft lukket deres grænser. For andre EU-borgere, ligesom Danmark har haft gjort, men alligevel har der ikke været turister som sådan, og det er der heller ikke nu. Og det, man kan se, at Paris har bare forandret sig. Så er de sat hegn op, sådan så ens fotomuligheder er forringet. Og det gør de sådan, så de håber på, at der kommer færre hen til Eiffeltårnet. Først gjort hele vejen op. Så ja, det var lidt om vores lockdown, 3. bølge, wish us luck. Forhåbentlig så er vi snart over det. Jeg har tit siddet og ønsket, at jeg kunne bevæge mig, som jeg har lyst til i Danmark. Men sådan er det jo bare, og vi kommer igennem, og det bliver super, super, super skønt at komme ud på den anden side. Nu er vaccinerne begyndt at rulle ud her i Frankrig, og vi glæder os til at få dem, når det bliver vores tur. Så vi ses næste gang. Hej hej! Og hvis I kan se, at det her det er, fordi jeg har brændt mig på ovnen. Housewife!